Og der stod rygende spejlgudinden og bød dem velkommen. Tak, Quetzalcoatl. Tak, fordi du har bragt lyksaligheden til jorden. Og musikerne, da de kom ned på jorden, så blev de ganske overraskede, for det var jo slet ikke det mørke, skrækkelige sted, som de havde troet. Der var fyldt med klare og friske farver, og solen skinnede stadigvæk helt ned på det hele. At det var rigtigt nok, at der manglede noget, musikken, men det kunne der jo gøres noget ved. Og straks så drog solens musikere ud i alle verdens hjørner. Overalt, hvor de kom frem, så lærte de menneskene at synge og at skabe instrumenter og spille på instrumenterne. Og de lærte fuglene at synge. De lærte dem også at hilse på solen hver morgen, når den stod op. Og de gav musik til de urolige vande og til det raslende løv. Ja, selv til Quetzalcoatl, den besfirede slange, ham lærte de at synge og puste og fløjte, alt efter hvilket humør han var i. Og stadigvæk drager musikken rundt på jorden. Smukkere end nogensinde, for nu har den både lyset og mørket i sig. Solens gyldne sødme og orkanens mørke torden. Og hvis vi lytter godt efter, så kan vi høre, at musikken altid er på vej til os.